really think it's a good idea to air your dirty laundry in front of all these people? Whoa. So what if it hurts me? Desperate Housewives. I aften 20:35 på TV2. Lufthavnens brandfolk er uddannet til at behandle tilskadekomne passagerer. Torben skal tage imod en rejsende, der er blevet dårlig på vej til Danmark. Mens Lise og Britt er i gang med et større puslespil i dagens fly til New York. De der to, de skal bare sidde et andet sted. Så får de 25 AB, så bliver de rigtig glade for at sidde der i midten. Kan du ikke? Jo, jeg kan ikke give dem plads, fordi den er minus, så nu blokker jeg dem i stedet for. Nej, hvem har taget de pladser? Jamen, jeg har. Jamen, dem skal jeg væk. Se med her på TV2 i morgen kl. 20. CPH Lufthavnen præsenteres i samarbejde med Travelink. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake that healthy body. We got ballet. 10 fede danskere kæmper deres livskamp mod vægten. Det er den ultimative konkurrence om de fedeste dansetrin og størst vægttab. Jeg er helt ved på, at jeg kommer til at savne Magnus. Der er ikke den ting, Magnus ikke godt på i min verden. Mød 10 danskere, der alle deler drømmen at tabe sig. Det kunne bare være skægt også at kunne få lov til at være hende. Der var hende pæn eller hende lækre. Det er benhård træning, konkurrence og bedømmelse. Jeg bliver revnet af glæde. Du er bedårende. Hold da op. Ja, du har noget at rykke rundt med. Jeg er meget, meget imponeret. Må den største taber vinde. De fede trin mandag kl. 20 på TV2. Været præsenteres i samarbejde med Tryg. God aften og velkommen til TV2-vejret. Igen i dag er vi udenfor. Man kan næsten ikke lade være. Det er jo bare skønt forårsvejr. Det har det også været de forgangne dage, og det vil det også være de kommende dage. Det er noget, der gør rigtig mange danskere glade. Så man kan da næsten kun være glad for det. Men også kun næsten, for det har også en negativ effekt. For det betyder faktisk, at der kommer flere pollen. Lige nu der starter sæsonen for birkepollen, og den vil altså vare de næste uger. Og det er sådan, at hvis det er varmt og solrigt, jamen så kommer der flere birkepollen. Og desuden så har det vist sig ned, siden 1996, at hver andet år, så har der været mange pollen, og hver andet år har der været få. Og i år der er det lige over, og det er de år, hvor der kommer mange birkepollen. Så der er rigtig mange danskere, der også skal se frem til en sæson, hvor der skal nyses noget mere. Og udover nyseture, så viser birkepollenallergi sig også ved løbende næse, ved rendende øjne og ved kløe. Og sågar nogle gange også med lungeproblemer, altså noget astma-relateret. Men det er heldigvis en kort sæson, der er for birk, selvom den også er meget intens. Og det påvirker altså rigtig mange mennesker. Der er cirka 1 million allergikere i Danmark. Men når birketræerne de springer ud, jamen, så skal vi også snakke om bøgetræ. Det er der nok mere glæde over, det er rigtig forårstegn. Og det fulgte vi jo allerede i går her på TV2-vejret, og i dag har vi fået billeder ind både fra Nakskov og Odense med bøgetræer, som også er sprunget ud. Og bor du i nogle af de her områder, hvor der endnu ikke er sprunget bøgetræer ud og ser en, så må du meget gerne tage et billede af det og sende det ind til os. Noget af det, som blandt andet gør, at de her både birk og bøg springer ud, det er også noget med temperaturen at gøre. Den skal vi lige tale lidt om nu. Højeste temperatur i dag har været knap 15 grader på Fanø, og den koldeste, og det er meget ofte, det har været på Bornholm, og det har været Nexø, som har været pålandsvind. Men ellers så har det jo bare været en dag med rigtig flot vejr, med klart vejr og solskin hele dagen, indtil der blev dannet nogle skyer netop på grund af solopvarmningen. Og man kan faktisk se vindretningen, at de er skabt sådan et stykke ind over land og løbet med herned mod Ringkøbing Fjord. De er ved at falde sammen igen. De er faktisk allerede gjort det. Og nu her i nat, jamen der skal vi nogle steder temperaturen ned under frysepunktet. Der vil også dannes tåge flere steder, og nogle steder kan det altså så være rimtåge. Så en nat, hvor er det klart? Sådan har med sine mange år som foredragsholder begejstret.